Jeg tror ikke, der er så mange i forsamlingen, der er i tvivl om mine holdninger til konflikten mellem Israel og Palæstina, og hvad der ville være en retfærdig løsning. Men jeg er specielt blevet bedt om at gøre nogle bemærkninger om FN's rolle, eller manglende rolle, i den her uendelige, smertefulde konflikt. Og vi kan jo mere eller mindre huske forløbet. FN beslutter faktisk, at der skal oprettes en jødisk stat, men også en palæstinensisk stat i det gamle Palæstina, og at Jerusalem skal være sådan en slags fælles område. Det er 1947. Den arabiske verden vil ikke acceptere delingen, og man kan sige, at Israel er ikke interesseret i at blive så lille, som det blev defineret i FN, så det her det bliver til krig, og grænserne bliver fastlagt ved krigen fra 1948 til 1949. Og derefter bliver FN's rolle jo i meget høj grad at tage sig af alle dem, der bliver fordrevet eller flygter fra det, der nu er Israel, og bliver samlet i flygtningelejre, ikke mindst i Gaza, men også på Vestbredden og i nabolandene i Libanon og Syrien og Jordan. Og derfor har vi jo haft lige siden slutningen af den første krig UNRWA, FN's organisation for de palæstinensiske flygtninge, som i virkeligheden i meget stort omfang har sørget for, at der dog var et minimum af bistand og ikke mindst også uddannelse til den palæstinensiske befolkning i eksil. Politisk har FN ikke spillet den store rolle. Ikke kunne gøre det, fordi ligesom vi i dag ser det i brutal udgave med Rusland, der blokerer, at FN's Sikkerhedsråd kan træffe beslutninger, der standser krigen i Ukraine, så har USA jo i realiteten med sine vetoer forhindret, at de løsninger, verdenssamfundet har været nogenlunde enige om, skulle på den her konflikt nogensinde har kunnet gennemføres, og Israel har fulgt sin egen kurs med i virkeligheden enormt stor foragt for FN-beslutningerne og for FN's indsats i området. Man kan jo få en beretning fra Peter Hansen, som i ganske mange år var leder af UNRWA og havde et meget kompliceret forhold til Israel, når han skulle varetage palæstinensiske menneskers interesser. Vi skal huske, at efter den korte krig i 1967, gik de palæstinensiske områder, der var tilbage på Vestbredden og i Gaza, fra at være forvaltet af henholdsvis Jordan og Egypten, til at være besat af Israel. Det har været tilstanden lige siden. Vi har set, at man har annekteret officielt det østlige Jerusalem og omringet det med bosættelser, men også at der nu gennem 55 år har været den her fremadskridende kolonisering af palæstinensiske områder på Vestbredden. Og i sidste årti her er indeslutningen af Gaza til at være den største åbne fangelejr i verden med små 2 millioner mennesker, der ikke rigtig kan bevæge sig, ikke kan tjene deres egen penge, og som er helt afhængige af, hvad UNRWA, hvad FN kan levere af bistand. Europa har jo nogenlunde konsekvent sammen med resten af verdenssamfundet støttet beslutningen i FN's generalforsamling om en to-statsløsning, hvor der bliver en palæstinensisk stat på grundlag af grænserne i 1967 før krigen, bestående altså af Vestbredden og Gaza. Men Europas vilje til at presse på, manglende enighed om, hvordan man skulle forholde sig i realiteten til Israel, har jo betydet, at også Europas indflydelse på det her har været begrænset til at yde humanitær bistand og støtte civilsamfund. I øvrigt en række organisationer, som for eksempel Danmark har støttet, betegnes nu af den nye ultrahøjre regering i Israel som terroristorganisationer. Det har været en meget kompliceret sag, og der har været en lang diskussion i Europa mellem europæiske lande, om man skulle anerkende eksistensen af den palæstinensiske stat, selvom det jo ikke er en stat, som palæstinenserne har reelt herredømme over. Så det ville være den normale definition statsretligt på en stat. Og der er en række lande,
blandt andet Sverige tilbage for mere end en halv snes år siden, der har argumenteret for, at det vil man gøre alligevel for at sætte streg under sit pres for at få fuldendt den løsning, FN har foreslået, men aldrig har kunnet gennemføre. Og det er sådan set blevet endnu mere presserende i de år, der er gået siden Oslo-processen, Norges forsøg på at forhandle direkte, eller få en direkte forhandling mellem Israel og palæstinenserne om et selvstyre, der gradvist kunne udvikle sig til en palæstinensisk stat, i realiteten brød sammen efter få år i kølvandet på mordet på premierminister Rabin i Israel, og med Netanyahu, som absolut ikke føler sig forpligtet af de her aftaler, eller af ideen om en palæstinensisk stat, som den dominerende israelske politiker i mellemtiden. Men Europas holdninger har som sagt været delt. Vi har været nogen, faktisk Uffe Ellemann, Niels Helveg og jeg i fællesskab tilbage i 2010, som har argumenteret for, at Danmark skulle gå Sveriges vej. Det er som bekendt ikke sket. Den arabiske verden har bestemt ikke altid været særlig solidarisk, og heller ikke til trods for den meget højrøstede pro-palæstinensiske retorik, der selvfølgelig har været i den del af verden. Andre dele af verden har klare holdninger, men endnu mindre indflydelse på udfaldet. Derfor må man sige, at i FN-sammenhæng, ja, der var det et vigtigt symbolsk træk, når Palæstina blev adgangsberettiget, godt nok ikke stemmeberettiget, i medlemskredsen i FN. Og jeg har også haft den erfaring fra min korte tid som formand for FN's generalforsamling, at Palæstina-delegationen, som har en formidabel, god og sympatisk repræsentant, der hedder Riyad Mansour, har haft en betydelig klangbund i den store brede medlemskreds i FN. Og det var egentlig bevægende at være med til, da man så også besluttede at hejse Palæstinas flag blandt de andre 193 lande, der er stemmeberettiget i FN. Det var en begivenhed, der foregik, mens jeg var derovre, og hvor man så stats- og regeringschefer fra en meget stor del af verden næsten falder over hinanden for at være til stede ved den ceremoni. Så der er stadigvæk en stor sympati, en stor harme også over, at der ikke er sket en retfærdig løsning på det her. Men FN's rolle er som sagt blokeret i Sikkerhedsrådet, som det har været hele vejen igennem på grund af USA, ikke har ville lægge det pres på Israel, som er forudsætningen for den første nødvendige, afgørende forudsætning for, at de beslutninger, verdenssamfundet har sluttet op om i årtier, faktisk kunne bevæge sig fremad mod at blive udført.